Nu vil jeg vise, hvordan du kan visualisere molekyler i 3D, eller hvordan du viser molekyler i 3D. Og vi starter ud, tegner en carbonkæde, og så er det egentlig lidt nok op i View, Open Marvin View i 3D, og så har du molekylet og kan dreje det rundt. Her i View, i Marvin View, der kan du gå ind i Display, og så kan du sige, om du vil have det i wireframe, som ser sådan her ud. Det er tegnet. Og du kan også gå ind og så sige, at det er det ball and stick, som det var i starten. Men som du ser her, så er der ikke nogen hydrogenatomer, der er vist på, så vi må ud igen af det her. Gå op, som jeg viste i en af de forrige videoer, add explicit hydrogens, og så har du alle hydrogenatomerne og bindingen. View igen, åbne Marvin View, og så ser du hydrogenatomerne, hvordan de er i forhold til carbonatomerne. Kan jeg også på den måde visualisere forskellen mellem cyklohexan og benzen. Jeg tager lige og laver den om til aromatisk form, benzenmolekylet, og så view i 3D, og ser her tydeligt, hvordan cyklohexan ikke er plan, mens hvis vi drejer rundt, så ser vi, hvordan benzen er et plan molekyl. Igen her er der ikke hydrogenatomerne, men vi går op og siger add explicit, og så ser vi igen i Marvin View 3D, hvordan de er i forhold til hinanden. Vi vil så lige gå ind og mærke benzen, slet den, og så sige, nu vil vi have alkoholgrupper på her. Og igen, Marvin View, og ser hvordan oxygenatomerne bindingen mellem carbon og oxygenatomerne. Men igen, læg mærke til, at hydrogenatomerne ikke kan ses. Hvordan får vi dem at se? Igen, structure, add, så må vi se explicit, så ser man tydeligt stregen her. Altså bindingen til oxygenatomet, mellem oxygenatomet og hydrogenatomet. Og nu har vi dem i molekylet.